Torsdag måtte Rulle Marie en tur til Aså, fordi en mand havde fundet et mistænkeligt rør på sit loft. Røret var nemlig påmonteret en lunte, og det fik manden i Aså til at reagere. Han kontaktede politiet, som gav ham besked på at lade røret være, og de rykkede ud og afspærrede vejen omkring huset. Rulle Marie blev sat på arbejde, men det blev hurtigt klart, at røret heldigvis ikke kunne antænde, da det formentlig er mange år gammelt.